indkøbsliste til TGO Challenge i 2025 tilbage i maj, og sådan set også til mange andre soloture, kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt om i dag. Nu er det december måned, så der er jo gået et stykke tid, men jeg kunne egentlig godt, jeg har et stykke tid gerne vil lave den her oversigt over, hvad han... Det var jo en tur på lidt over en uges tid, 9 dage, 400 km, så det var også en tur, hvor jeg virkelig prøvede for at vægtoptimere sådan helt ned til det allermest basale, kan man sige, fordi jeg kom til at gå nogle mange dage, de her 45 km om dagen cirka i snit, og 2.000 højdemeter plus minus de fleste dage. Så fokus var på lav vægt. Jeg endte under de her 2,3-2,4 kilo endte på i basisvægt, det vil sige alt udstyret minus mad og vand. Da jeg havde mest mad med, det var typisk til 2,5-3 dage endte jeg med, så det var en halvanden, lidt over det kilo, og så en liter vand, så jeg endte sådan lige omkring lidt over 5 kilo som maksvægt, jeg bare med turen her. Det fungerede virkelig, virkelig godt, fordi jeg havde så lidt en oppakning, kan man sige, til de her meget kuperede og ret lange dage her, så det fungerede virkelig optimalt. På min krop, hvis vi starter ud, så det jeg havde egentlig hele tiden på, de fleste dage var det faktisk ret varmt. Vi endte med at have 5 minutters regn på hele den her 9-dages tur her, og mange dage var der over 20 grader. På underkroppen havde jeg sådan et par lange Sustainable boxershorts her, som fungerer virkelig godt for mig, lavet i 140 gram per kvadratmeter materiale, primært uld, 80% uld og så 20% syntetisk materiale. Det fungerer altså virkelig, virkelig godt. Udover dem havde jeg mine Houdini Pace Light Shorts, som sådan en skalshorts uden inner i med lommer, som vejer 70 gram, fungerer virkelig fint, dejlig luftig, men har stadigvæk lommer også med lynlås i, som fungerer ret godt. Og så på overkroppen havde jeg den her Icebreaker Cool Light Sun Hoodie her, som vejer lige under 200 gram, fungerer ret fint. Jeg har haft en tendens til at gå lidt i stykker nogle bestemte steder, hvor der sidder sådan en mærkelig inderlomme til en MP3-spiller her. Det ved jeg ikke, hvorfor de laver. Men ellers en rigtig, rigtig fin og dejlig luftig sådan hun. Jeg er virkelig glad for, at jeg fik den med. Skotland i maj kan jo være meget forskelligt, men vi endte med at have det rigtig varmt. Så jeg tror, mit setup faktisk fungerede meget bedre end de fleste andres, fordi de havde noget ret varmt tøj med, som man forventer i maj. Og fik det ret hårdt, men når det er 20, næsten op til 25 grader nogle dage og høj sol, man går jo eksponeret, fordi der er ikke så meget skov, man går i. Så det her, det fungerede virkelig, virkelig godt. Det havde jeg på hele dagen, stort set alle dage. Så min vindjakke her fra Gearswift, som vejer lige under 60 gram, brugte jeg også en del på specielt de højere dele af ruten, hvor jeg kom op til Ben Nevis og andre toppe, som de allerhøjeste, hvor det blæste noget op. Det gør det jo tit, når man kommer højt op. Der fungerede den rigtig godt sammen med det her, lige at tage den på udenover. Og så nogle morgener kunne det også godt være lidt køligt. Vi havde faktisk frosten 2-3 nætter, så der havde jeg de her Gram Expert vindbukser på her udenover, vejer 35 gram. Og så har jeg også nogle løse underben her, kan man sige, for det vold, som jeg også har på om morgenen og trække op der. Det kunne også godt være nogle steder i løbet af dagen, hvis det bliver koldt, så kunne jeg lige tage dem op og få lidt varme på underbenene der. Det fungerer også rigtig godt. Og så et par almindelige sokker her. Det kunne være Darntoft eller Smart Wool. Jeg bruger de her Stoic, som er ret fine, synes jeg. Dem havde et par stykker med på turen. De holdt godt. Et par relativt tynde sokker. Var det de der kolde morgener, så havde jeg også den her Seapax Octa Fleece Hoodie på her. Altså sådan en tynd, egentlig relativt varm fleece trøje her. Det er ikke helt ligesom Alpha Direct, det er lidt mere beskyttende det her Octa Fleece her. Vejer 120 gram i min størrelse og fungerer så rigtig godt. Men mest havde jeg den på i lejr, men der var lige enkelte måneder, hvor jeg havde den på, hvor det var de her, som lige over frysepunktet, lige der helt for morgenen, når man startede ud. Rygsækken her er en Nashville Pack Bridge, hed den på det tidspunkt. I dag kalder de den kun Cutaway. Det her det er en 20 liters. De laver 20, 30 og 40 liters. Jeg har også den 30 liters, som jeg bruger, hvor jeg skal bære mere med på de ture, og måske er lidt større telt med sådan nogle ting. Men den fungerer virkelig godt. Kunne sagtens, altså I kan se her, der er en lille smule mad i den nu, og den er ikke engang komprimeret sådan rigtigt, så der er masser af plads i den, så jeg har ikke problemer med plads. Om foran her har jeg 2 vandflasker her. Det giver både lidt vægtfordeling, og det gør vandet nemt at nå og fylde op undervejs. Sådan 2,5 liters Hydropack Stow bottles. De vejer 35 gram stykket, jeg hedder her. Så over i den ene side herovre, typisk i venstre side, havde jeg min mobiltelefon hængende her, så jeg kunne have den tilgængelig kort. Og i den anden side havde jeg et par solbriller, hvis jeg ikke havde dem på. Sådan nogle Umbra solbriller. Og så herover der er også en lille netlomme heroppe. Der havde jeg et lille kompas, et Silva Ranger SL, som er 25 gram kompas. Og så havde jeg faktisk også taget pennelampen med, Nightcore NU
20 Classic, som er lavet en lille modifikation til den, vejer lige omkring 35 gram. Det er jo en rammeløs rygsæk, vejer lige omkring 300 gram den her, og heromme på ryggen her har jeg så nogle skumunderlagspaneler. Jeg har sådan et mere åndbart et her, kan man sige, eller mere ventileret, hvor der er noget profil på, som gør, at der kan komme lidt luft ind, og så er der faktisk også huller i den her. Den er god som sideunderlag, og så har jeg også sådan et tilskåret trelængdes udgave af en Gossamer Gear Thin Light med. Det vejer lige omkring 50 gram i alt det her skumunderlag. Det brugte jeg under mit underlag selvfølgelig, når jeg sov. Jeg havde et fuldt længde og bulky underlag med, men jeg brugte det selvfølgelig også i pauserne til det. Om på bagsiden her, rygsækken her har sådan en dejlig stor frontlomme her. Der havde jeg mit regntøj og sådan forskellige andre ting. Vandrestavene her brugte jeg jo det meste af tiden, men nu sidder de lige heromme, men et par Black Diamond Distance Carbon FLZ stave, som de hedder, 170 gram per stav. Så havde jeg sådan en lille pose fra Gearswift her med reparations- og førstehjælp i, altså noget plaster, noget vabelbehandling, noget tape, sådan forskellige ting og sager. 40 gram havde jeg cirka med. Så havde jeg en lille skide naturen kit her med noget papir og nogle servietter og lidt sæbe her, og så sådan en lille bidet her, som jeg mest brugte sådan lige nogle gange til at vaske efter. Det fungerede fint. Det kan sættes på min vandflaske. Så var der nogle pløkker her, sådan en pløkhylster. Jeg havde Easter Nano pløkke med, de her alupløk, som vejer 8 gram. Fungerer rigtig godt i meget forskellige artede type jord. Det er sjældent, det er særlig svært at sætte telt op i Skotland, vil jeg sige. Der er masser af fin jord at sætte op i der. Jeg havde 8 stykker med dem. Og så havde jeg mit regntøj her. Yamatomishi regntøj lavet i Pertex R. En lang jakke her, som går lidt ned over knæene. Den fungerer rigtig fint til sommerbrug for mig. Den bruger jeg bare alene, hvis det er godt vejr, eller hvis det regner, men ikke er så koldt, kan man sige, og blæser. Hvis det blæser og regner noget mere, så havde jeg også regnbukser med. Jakken vejer 140 gram, og buksen her vejer lige under 80 gram. Det er altså virkelig fint sæt. Udover det, så havde jeg også en vandrenseflaske her, en Katadyn B-Free 1 liters. Det er den med aktiv kul også, den her, som fungerede ret fint. Jeg havde godt flow, og jeg kunne tage lidt der, hvor man var nede i noget landbrugsjord og sådan noget, kunne tage lidt kemikalier også, fordi den havde aktiv kul i. Hatten her havde jeg på det meste af tiden. Det er også en Yamatomishi, det her lille japanske firma. Det er sådan en blød hat her, som jeg faktisk godt kan lide. Når man kommer op og det blæser rigtig meget, så kan den godt klappe lidt rundt den her, men ellers fungerer den rigtig fint. Den vejer lige over 30 gram. Så havde jeg faktisk også et par vandtætte handsker med, nogle Raid Light handsker, som vejer 20 gram de her. Den brugte jeg så ikke. Det regnede 5 minutter de her 9 dage her. Inde i rygsækken havde jeg så min elektronik og sådan noget taske her, hvor jeg havde en rejseoplader med, som kan bruges stort set hele verden. Som vejer lige omkring 60 gram, fungerer ret fint. Det her både kunne jeg så rejse, altså oplade undervejs i Danmark, mens jeg var på vej derover, men jeg kunne også lade op derover, så det fungerede ret godt. Og et par ledninger, en kort og en lang ledning, og så en 10.000 mAh Klaus powerbank, som fungerede godt på turen, og en lille tandbørste og lidt tandpasta og sådan lidt forskellige småting. Så har jeg mit telt, mit shelter. Det er en Seapax Hexamet tarp, pocket tarp, som vi også kalder den, som vejer 150 gram, som sådan en egentlig ret dækkende. Der er fin plads i under den formede tarp, kan man sige. Det vil sige, det er ikke et telt, der er ikke en inderdel i dem, det er bare selve overdelen, men er altså ikke sådan en flad en, bare rektangulær, men er ligesom formet til at være pyramideform. Den fungerede rigtig fint. Det er jo ikke fordi, vi havde dårligt vejr, kan man sige, men jeg har brugt den andre steder, hvor det også har været dårligt vejr, så det kan det sagtens klare. Men altså, det kræver ligesom, at man er til det her med tarp. Så havde jeg en pose med ekstra tøj til. Den brugte jeg så også som hovedpude, når jeg sov om natten, hvor jeg havde en tynd langærme med. Det er en Mons Royal, den her var 180 gram. Rigtig fin trøje. En af mine yndlings langærmet. Ekstra sokker med. Så det havde jeg egentlig mere på det her om morgenen også, men jeg har sådan nogle Alpha Direct arme her, kan man sige, så man kan gå og justere med at trække op og trække ned, også bruge som handsker egentlig. Også fra Yamatomishi, som fungerer rigtig fint, vejer 35 gram, giver en del varme. Et af mine absolutte yndlingsstykker tøj er den her Yamatomishi
Alpha Direct, altså fleece vest her, hvor der er tyk flis her om på forsiden, som på bagsiden er sådan noget meget tyndt, meget åndbart materiale her. Det fungerer altså rigtig godt, når man går med rygsæk, man har noget varme om foran, og så har du noget der åndbart om bagpå, hvor rygsækken sidder og får dig til at svide om på ryggen. Vejer lige over 70 gram den her, og giver sådan en god del varme sammen med de her arme her, og så fungerer virkelig godt. Det er meget. Jeg havde et par lange, eller sådan halvlange, knælange underbukser med fra Ortovox, som vejer 70 gram. Det er deres 120 gram per kvadratmeters stoftøjserie. Kunne jeg så i princippet også have vandret i, hvis jeg ville det, men nu er det, jeg havde problemer med mine underbukser. Jeg fik lige dem vasket en enkelt gang, jeg var inde på og sove på et hostel undervejs. Med dem her kunne jeg så sove mere om natten. Det gjorde jeg kun en nat egentlig, hvor det var sådan rigtig 2 nætter, hvor det var, vi havde frostgrader om natten. Men ellers så sov jeg bare i en bar mås, som de siger. Sidste jeg har nede i rygsækken, og så har jeg også min madpose her. Jeg fik lavet sådan en special madpose, hvor der står det her med TGO. Det var 45 års jubilæum i år her, i 25. Fik lavet sådan en med deres logo på. Det er noget, der hedder Lockja Gear, og i Sverige, der laver dem her rigtig fine madposer. Jeg ikke koger og brænder og sådan noget med det egentlig tit. Jeg har det, når jeg er på de her længere soloture, specielt om sommeren, så har jeg ikke sådan, jeg drikker ikke kaffe og te og sådan noget, så jeg har ikke rigtig behov for det. Så der har jeg bare tørkostvarer med, det fungerer egentlig rigtig fint for mig. Det smager lige så godt. Jeg har ikke, altså, er det en koldere tid, så vil jeg gerne have noget varm mad. Ellers så spiser jeg bare varm mad, når jeg kommer ned til byerne og får noget lidt mere ordentlig mad, kan man sige. Altså rigtig mad. Få noget grønt og de der ting, der er, som man ikke får ude på stien så meget. Så har jeg min bivak-pose, min bivy-bag, som jeg så sov inde under tappen i, som er, hvor du har en vandtæt DCF-bund hernede, og så oversiden her noget vindtæt, men ikke vandtæt, åndbart materiale her, sådan ligesom en vindjakke, lavet af det her Gearswift firma, som en vindjakke også er lavet af, så lavet sammen. Det fungerer rigtig godt, det giver noget ekstra varme, en 3-5 grader måske ekstra varme, kan man sige. Og så giver det selvfølgelig også noget vindbeskyttelse og de der ting. Så for mig, altså det her setup med tarpen, og så den her, som vejer, den vejer omkring 120 gram, og den vejer omkring 150 gram på tarpen, 270 gram. Det giver virkelig godt. Det er varmere end et telt, kan man sige. Det er mere fleksibelt. Man kan sove inde i de her bothies, som jeg også gjorde. Bruge den her til lidt ekstra varme. Eller hvis det er rigtig godt vejr, kan du sove ude under den frie himmel med den her på, som vi tager det lige til kondenset, så kommer. Det er virkelig godt setup, hvis man laver de der ture for langt, kan man sige. For det meste er jo mange, der vil gerne have lidt mere plads, kan man sige, end en bivy-pose giver, så der er et familietelt, der er mere brugbart. Sovegrad, jeg havde min Zipax Summer Quilt med, som er sådan en dun sommerquilt, lavet i meget let 7 denier materiale og 900 fill power dun her, vejer 270 gram, og er rated ned til plus 4 grader Celsius. Jeg sover varmt, så jeg kunne godt sove lige omkring til, eller lidt under 0, som vi havde deroppe. Faktisk ikke brug for at tage alt mit tøj på, de lange underbukser på, så en lang ærmet, så den her vest her på, sov jeg med et par nætter, hvor der var frost. Men ellers så var det egentlig ganske fint. Det fungerer altså virkelig godt for mig til 2-3 sæsoner ned til de her er lidt under 0 grader, kan jeg sagtens bruge den. Nu står vi jo i december, og det er 10 grader om dagen, så her kan jeg faktisk stadigvæk bruge den. Og så havde jeg Nemo Tensor Elite underlag med. De her nye letvægtsunderlag, de kom ud med. Jeg har faktisk en 50-60 netter på det efterhånden, så det holder faktisk ret godt. Og er klart det bedste sådan ultra letvægts underlag på markedet. Vejer 220 gram i den længde, jeg har, den lidt korte længde, 170 cm. Det er fordi jeg sover på maven, så jeg sover tit med mit hoved ud over, og så ligesom bruger tøjposen som hovedpude der. Det fungerer rigtig godt for mig. Men fungerer altså virkelig god komfort i den, åbenbart også holdbar, kan jeg konstatere efter at sove så meget på den, og fylder og vejer selvfølgelig minimalt, kan man sige. Ja, det var mit udstyr. Det er ikke fordi der er så meget. Vejer de her 2,4 kilo cirka til TGO Challenge, så fungerer altså super optimalt. Der er faktisk ikke noget, jeg vil skifte ud, tror jeg. Det er måske lige lidt af tøjet, jeg kunne overveje at tage noget andet med, det bliver jo slidt og sådan nogle ting. Men hovedtingene er altså sovesæt-offet, rygsækken, elektronik, hvad jeg nu ellers havde med. Det spillede virkelig bare. Nu havde vi også godt vejr, men også, det kan jo også være udfordrende omstændigheder. Der fungerer det virkelig godt, det her setup. Men også selvom vi har haft koldere og mere regn, så havde det også fungeret fint. Jeg havde fuldt dækkende regntøj og de der ting, og havde et rummeligt og vindstabilt shelter osv. Så det er virkelig et meget lignende setup, jeg kommer til at køre på, i hvert fald mine soloture fremover, hvor jeg ikke rigtig har lejrtid.
har jeg mere lejretid, så vil jeg gerne have et større telt med. Altså, så har jeg en X-Mit 2 med, som jeg tit bruger, som er ocean og plads i. Den vejer så 600 gram i stedet for de her 270 gram, så der får man lidt mere med. Og så vil jeg mange gange også have en lidt større rygsæk med. Og så kunne jeg måske også godt finde på at tage en lille dunjakke med. Men så er vi oppe på 3,5 kilo, kan man sige, så det er ikke fordi, det er så slemt. Men altså, er man sådan virkelig efter at vægtoptimere til ture, hvor man skal gå langt, bare generelt gerne vil have lidt vægt med og have et simpelt setup, så er det her virkelig noget, der er for mig sådan tæt på det optimale, man kan få på det. Håber, I har fået lidt inspiration og lidt viden omkring det, og også hvis det her TGO Challenge her, som vi har sat lidt gang i, kunne være interessant, så endelig spørg nede i kommentarfeltet, hvis I har noget, I gerne vil høre mere om. Jeg har også lagt en lille link ind til, hvor man kan se selve pakkelisten med alle ting, kan man sige, og vægt og så videre.